Hej. Vi er fra Hjalses, eller vi er på Hjalseskolen. Vi er fra Dalumskolen. Vi er fra Dalumskolen. Og vi er i gang med noget make-up noget. Yep. Som I kan se. Ja. Og vi har tænkt os at starte en YouTube-kanal. Og vi vil rigtig gerne have mange, hvad du hedder? Subscribers. Ja. Ja. Det kan vi meget godt tænke os. Og vi vil lægge en video ud i morgen. Tomorrow. Ja, og nu vil Sofie lige sige det hele på engelsk til vores engelske fans. Ja. Og så vil jeg bagefter sige det på tysk til vores tyske fans. Hello. We are making a YouTube channel, account, something. And I am Josefine Lyholm, and this is Julie Brikstofte. Instagram, @Julie Brikstofte. Okay, and me, @Joe FL. Yep. Yeah. Og så har Julia, Julia need to say it in Deutsch. Hallo, die deutsche Fans. Ja. Okay. Wir haben einen YouTube-Kanal und wir will haben dig til skrive og subscribe. Ja. Und der vil blive en video i morgen. Vi vil forklare om vinteren. Vinter. De vinter. De vinter. Det er vinter. Das vinter. Ja. Eller noget. Jeps. Og vi vil godt have alle subscribers I hele verden. I all the world. Bare glæd jer til i morgen. Der kommer den mest fantastiske video. Fantastisk. Vi er ude på Kold College. Og det bliver bare godt. Ja. Ses i morgen. Ja, ses.